Velkommen til Football Rules. Football Rules er lavet af DAFs dommerudvalg og er en videorække om reglerne i den sport, som vi alle sammen elsker. Velkommen til. I dag der skal vi snakke om regel 334C, Coaches Conference. Det her det er en regel, hvor coaches og spillere har ret til at anmode refereen om at få lov til at snakke med dem omkring fortolkning af regler eller udmåling af straffe. Selve regel 334C, hvor jeg har lagt et link til ned i videobeskrivelsen, siger, at en spiller, en indkommende substitute eller en headcoach, han må anmode om en headcoaches conference. Det er kun refereen, der må stoppe og rent faktisk grante den her headcoaches conference, men det der i virkeligheden vil ske, det er, at man går til wingen, som så går til refereen, og wingen han har så stoppet tiden for at gå til refereen. Under den her Head Coaches Conference, der er det eneste, man kan ændre, det er, hvis man mener, at et dommerkue har for eksempel udmålt en straf forkert. Det kunne være en holding, som man har udmålt fra det forkerte spot, eller gået den forkerte distance ud. Hvis man ikke får ret i den her Coaches Conference, jamen, så bliver man charged en timeout eller en del AFG penalty, altså på 5 yards, hvis man ikke har flere timeouts tilbage. Sådan en anmodning her om coaches conference, den skal ske, før bolden bliver snappet, eller et free kick det bliver sparket. Ellers så kan man ikke få det her. Og hvis dommeren han er erklæret første halvleg eller anden halvleg for den sags skyld, og dermed kampen slut, jamen, så kan man ikke lave de her anmodninger om head coaches conference. Hvis man taber sådan en head coaches conference, så har holdet ret til den fulde timeout, altså de 1 minutter timeout, og det gælder selvfølgelig ikke, hvis man har brugt alle sine timeout før det her. Så for at opsummere, head coach spiller og udskiftningsspillere, de kan anmode en head coaches conference. Det er så kun head coachen, der kommer ind til den her conference, og modstanderens head coach, han har som udgangspunkt ikke ret til at komme ind. I nogle tilfælde, så kan det give mening, at han kommer med ind og høre, men i det tilfælde, så bør modstanderens head coach udelukkende høre og observere, hvad der bliver diskuteret, og ikke selv komme med input. Og det vil være god etik, hvis modstanderens head coach han står sådan lidt tilbagetrukken fra den her diskussion. Ved head coaches conference, så er det kun udmåling af en straf eller fortolkning af reglen, der kan diskuteres. Det vil sige judgment calls, som var det pass interference, var det ikke pass interference, eller I missede en holding herover. Det er ikke omfattet af head coaches conference, og det vil altid medføre, at man mister sin timeout. I rigtig, rigtig mange tilfælde, så vil man miste sin timeout alligevel, fordi det er kun, hvis udmåling af en straf eller en fortolkning regel bliver ændret af dommerkuet, at man kan beholde sin timeout. Så hvis man ikke får ret, så mister man en timeout, eller får en 5 yards straf for det left game, hvis man ikke har flere timeouts tilbage. Hvis man ikke får ret, og den her timeout den bliver mistet, så har man ret til at holde sin timeout for at justere sit spil i forhold til den nye situation. Jeg håber, I kunne lide den her video, og vi ser frem til at modtage jeres kommentarer ned i bunden af siden eller inde på Facebook på DAF Dommer. Vi ses i næste video.